Godmorgen alle sammen, og velkommen til, at det i dag er den 22. december. Vi skal holde juleaften hjemme hos os i år, og derfor tænker jeg, at jeg vil filme sådan en lille vlog af, at vi forbereder os. Der er et julebord, der skal dækkes, et træ, der skal rykkes, og så skal det mere pynt på. Jeg har nemlig købt en masse nyt pynt. Vi skal have pakket alle gaver ind og så videre. Alma, hun har lige gang i nogle af julegaverne. Kan du sige hej? Hej. Hvad har du på hovedet? Hvem har sat den der? Ja. Er det Alma, der har sat den der? Du ville simpelthen gerne lige have sådan en lille roller på. Wow. Hoppe. Hvad er det, der ligger derovre? Guitar. Det er din guitar. Kan du spille for os? Det kan du. Skal mor spille? Dun. Kan du lige hoppe lidt? Nå, men ja, Alma hun holder allerede juleferie, det er fredag i dag. Og jeg har altså haft hende hjemme på juleferie siden i går. Så når Simon han får fri eftermiddag, så har han altså også juleferie. Og så skal vi bare i gang med at gøre en masse ting klar til på søndag, hvor det jo er juleaften. Men noget af det, jeg tænkte, Alma og jeg kunne, jeg ved ikke om det er lidt optimistisk, men det er simpelthen, at vi skal i gang med at pakke julegaver ind. Kan du lige råbe ind i den? Jeg har købt noget til og fra noget, og noget andet halløj til at kunne pakke gaver ind med. Så har jeg altså også lige fundet alt det her gavepapir frem til jul. Kan du sige godnat? Nu skal du ud og sove, ikke? Så kan mor få pakket gaver ind og få ryddet en masse ting op. Gaja? Behold handskerne på. Det er en lille hest. Så sover Alma altså lur, og jeg skal i gang med at pakke gaver ind. Jeg tror lige, at jeg vil finde alle gaver frem, fordi jeg føler lidt, der ligger noget forskellige steder. Og nu skal jeg lige have mig et ordentligt overblik, bare lige så jeg kan se, hvem der skal have hvad og så videre. Så det vil jeg lige starte med, og jeg tror ikke helt, jeg kan vise jer sådan det hele, fordi der er jo nogen, der ser med i min video her, som skal have gaver. Så det er lidt begrænset, hvad jeg lige kommer til at vise jer af selve gaverne, men nu ved jeg i hvert fald, hvad der skal ske. Det her, det er min lille gavestatus. Jeg har simpelthen fået pakket så meget ind. Det derovre, det er lige nogle adventsgaver til Simon, som han skal have her juleaften. Bliver det jo så til 4. søndag advent. Og ja, ellers så skrider det simpelthen fremad. Jeg mangler stadigvæk en lille smule. Men jeg holder altså lige for nu. Klokken den er ved at være 5. Simon han er forresten også kommet hjem. Alma vågnede fra sin lur, og så er de to simpelthen kørt ud for at aflevere lidt gave og sådan, så kunne jeg lige få lidt ro til at få pakket de her gaver ind. Men jeg skal altså lige vise jer noget, fordi jeg har nemlig købt nogle nye julekugler og sådan nyt julepynt herover til juletræet. Der er nemlig det med juletræet, at jeg har altså de her sådan brune kugler hængende på, og de er også virkelig, virkelig flotte. Men jeg synes simpelthen bare, at de blender så meget ind i træet, så man kan nærmest ikke se det. Så nu har jeg simpelthen været på jagt efter en masse lyst, og jeg synes simpelthen, jeg har fundet de fineste ting. Det er sådan en virkelig god blanding af noget Bilka, noget H&M. Det er også H&M Home. Så er der også en god blanding af H&M Home og Bilka herover. Den her er fra Søsterne Grene. Og så har jeg altså købt de her lidt sjove nogen i år, som jeg ellers egentlig ikke har været så mega vild med. Men jeg synes altså bare, at de var lidt fine alligevel, og med glimmer og sådan. Og så kommer der også lidt sjovt på juletræet, og så har jeg altså bare valgt at holde det i de her neutrale farver. Jeg har også fundet dem her inde i Tine K. De er altså også virkelig, virkelig flotte. Og så har jeg altså fået det her tilsendt af en fra Instagram. Hun hedder Katrine, og det er seriøst bare det sødeste af hende. Hun har simpelthen selv siddet og lavet dem her, og jeg synes, de er så mega, mega fine. Så de skal selvfølgelig også på træet. Grunden til, at jeg også har købt mere julepynt til juletræet, det er altså fordi, at jeg kun har pyntet sådan forsiden, men sådan hele bagsiden her op af væggen, den har altså ingen julekugler på sig overhovedet, fordi vi jo bare har det stående sådan her. Planen er dog, at vi skal have det ud og stå sådan midt her ude i stuen. Nu er der lige sindssygt meget rod. Men vi skal rykke sofaen og juletræet ud, så vi ligesom kan komme rundt om det og danse rundt om det til juleaften. Det skal I selvfølgelig nok også lige komme med på sådan en hel omrykning af
stuen, og vi skal gøre en masse ting klar og så videre. Det bliver først i morgen, det sker, men den her vlog, den kører både i dag og i morgen. Planen er nu, at jeg lige sådan skal have ryddet lidt her, sådan lige det jeg kan. Jeg tror jeg lige, jeg skal have samlet de her julekugler lidt, og så hænger jeg dem nemlig først på i morgen. Så der skal ryddes op, og det skal jeg virkelig komme i sving med nu, fordi Simon og Alma, de er på vej hjem, og når de kommer, så skal vi altså også have spist noget aftensmad. Jeg har bestilt nogle ting inden fra søsterne Grene, som vi skal bruge til vores juleaften. Skal du hjælpe med at åbne, skat? Hej! Skal du hjælpe mor med at åbne pakken? Ja. Ej, hvad får du op der? Det første, vi lige kan tage op her, det er en rulle gavepapir. Og det her, det ligner der en, jeg lige har købt faktisk. Nå, så har vi simpelthen to af den her, men det er sådan en sart lyserød, så det kan altså også bruges sådan hele året rundt. Og som I kan se, så ligger nogle små firkantede æsker hernede, og det er selvfølgelig flere julekugler. Jeg har simpelthen, gået amok og bestilt alle de flotte julekugler, jeg er kommet forbi. Nu skal jeg lige åbne, så I kan få lov til at se. Jeg er også selv vildt spændt på at se den, for jeg har jo ikke set den i virkeligheden. Wow, ej, den er så flot. Ej, de er da mega fine. Og dem har jeg så købt, hvad? 8 stykker af? 10 stykker? 10 af dem her. Very pretty. Og de passer bare perfekt til de andre, jeg også har haft købt, tænker jeg. Det næste, der ligger hernede, det er altså dem her, og så er det nogle lys til juletræet. Vi har jo vores falske juletræ her. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, det er forsvarligt at sætte sådan nogle lys her på. Men så har jeg altså købt dem her, som man ligesom sådan kan klemme på juletræet, hvor de kan stå i. Jeg ved ikke, om det her overhovedet virker, men nu har jeg i hvert fald købt ind til, at ja, vi kan prøve det. Hvad kommer du med? Er det en lille fiskefrikadelle? Hvor var det, du lige fandt den henne, skat? Gala. Har du lagt den over på madrassen? Ja. Helt ærligt. Jeg har lige fået ryddet overfladerne så godt som jeg kunne. Og nu har vi simpelthen lige skænket os et lille glas noget. Det jeg drikker, det er altså den her, som er alkoholfri. Jeg købte den her i menu. Så lige et lille glas bobler til lyden af Almas guitarspil, så bliver det seriøst ikke bedre. Det er en fredag, der vil noget, og en start på juleferien, der virkelig vil noget. Hvad laver du? Spiller du? Så er det simpelthen gjort klar til at lave kyllingeburger. Simon har lavet det her mega lækre crispy kylling i vores airfryer. Og så har vi altså også lavet sådan en Big Mac sauce her. Virkelig, virkelig lækkert. Det smager sindssygt. Kom du lige til at spille lidt? Det var godt, skat. Så er der simpelthen aftensmad. De her mega lækre kyllingeburger. Og jeg har lige lavet en lille refill af mit halløj her. Jeg er simpelthen gået i gang med at lave sløjfer og binde rundt om her. Jeg synes selv, det er blevet mega fint. Det er til hele min sådan dekoration, der skal være her midt på bordet. Og så har jeg altså de her forskellige lysestager i forskellige højder. Og lidt forskellige lys herover til. Nu kommer jeg altså bare lige på at lave de her små sløjfer. Og så er min plan også at lave sådan nogle små sløjfer her. Det er sådan lidt anderledes måde, de her de er sådan bundet på. Og så tænker jeg egentlig, at de skulle være over på juletræet. Virkelig, virkelig cute. Så nu er der altså gang i sløjfefabrikken. Her. Det er det den sidste, jeg skal lave en sløjfe på. Jeg tænkte lige at vise jer hurtigt. Jeg har altså bare klippet et stykke bånd. Så skal det selvfølgelig lige bindes på her. Sådan. Og jeg kan bare rykke den op bagefter. Så jeg laver den bare her på midten. Så laver man ligesom sløjfen her i den ene side. Tager den anden. Vikler to gange rundt om. Sådan der. Jeg håber seriøst, I kan se det her. Men så den nummer to her. Altså det her bånd, der hænger lige her. Det tager man og putter ind gennem den første, og så kan man simpelthen lave sin lille sløjfe. Og så skal den selvfølgelig bare lige rettes lidt til, så den bliver pæn at se på. Men det er seriøst nemt og mega cute på dem her, føler jeg. Så klipper jeg lige enderne til, og så er der altså et styks lille cute sløjfe. Jeg glæder mig så meget til at se med lysene i, men det venter jeg altså lige med at sætte i her til i morgen, tænker jeg. Okay venner, jeg har gang i et meget ambitiøst projekt, men jeg føler seriøst, at det kommer til at blive så godt. Lige nu der har jeg gang i gryden og simpelthen ved at smelte noget stearin, og så har jeg simpelthen været i gang med nogle planter. Herover der har jeg de her små hyacinter liggende, og så har jeg simpelthen købt
det her glimmer. Det er bare inden fra Søsterne Grene, men sådan noget hvidt glimmer. Prøv lige at overveje, jeg dyppede søst næsten ikke engang mine fingre. Og det her, det glitrer og glimter bare, og det her, det kommer til at sidde alle vejene. Men planen er simpelthen, at jeg skal dyppe sådan en her ned i noget sterin, og så drysse lidt glimmer ud over. Og så er det her altså en del af julebordet. Så jeg er virkelig spændt på at se resultatet af det her, må jeg godt nok indrømme. Jeg tænker altså, at jeg prøver at lave den første nu. Vi tager den her som en lille tester. Jeg ved ikke, hvor hurtigt sådan noget her størkner. Tada! Så er der simpelthen kommet glimmer på. Se lige engang, hvor fine de her de er blevet. Jeg valgte altså at dyppe dem i stearin igen, også selvom der var glimmer på. Men det fungerede altså helt fint. Så blev de bare lige sådan meget mere dækket. Og nu står de altså bare her og er klar til julebordet, jeg skal dække her i morgen. Sammen med de andre ting, som også skal på julebordet. Jeg har simpelthen lige skiftet trøje, fordi jeg var sat så meget ind i glimmer. Men jeg har lige fundet Almas gaver frem, som vi skal have pakket ind. Og dem tænker jeg faktisk godt lige, at jeg kan vise til jer. Jeg har nemlig købt lidt forskelligt. Der er blandt andet det her Duplo med de her forskellige safaridyr. Og så har jeg købt sådan en dukke, hvor hun kan give den sutten, fordi der ligesom er en sut med, og så kan den have den i munden. Og hun er ret glad for at tage sin sut og ligesom give den til sine bamser og dukke og sådan noget. Så jeg tænkte, at det var helt genialt og virkelig, virkelig cute. Så har jeg også lige købt sådan en lille minisæt til hende og sådan nogle safari glimmerkopper. Og så er der altså denne her, som er sådan en højstol til dukken. Så planen er sådan lidt, at den skal samles, fordi ja, det er ikke så sjovt at få sådan en kasse her, når man ligesom ikke rigtig forstår, hvad der er i. Så den vil vi egentlig samle, og så får hun det om morgenen den 24. Så det hele ligesom står klar på hendes værelse. Jeg har nemlig også fundet sådan et lille børnebord og nogle stole dertil ude på børnetorvet, som også skal derinde stå. Og så kan hun ligesom gå ind på sit værelse om morgenen og se det. Det skal vi så gøre klar til i morgen aften. Men så var planen altså også, at den her dukke skal ligge og være pakket ind. Og så har hun nemlig lidt sådan til starten af dagen, så de her gaver bliver fordelt lidt ud. Fordi vi er jo ikke de eneste, der giver hende julegaver. Hun får i hvert fald rigeligt at pakke op om aftenen, så jeg tænker, at det er fint, at der er sådan lidt løbende i løbet af dagen, så hun har lidt at lege med. Så nu vil jeg få pakket det her ind i noget mega fint gavepapir, vi har, som hun også selv så tidligere og var helt obsessed med. Jeg er lige nødt til at lægge det her op, så hun ikke gik og rent med det. Det er simpelthen det her gavepapir. Der er altså noget Disney, noget Frozen og noget med prinsesser. Det er noget, jeg har fundet ud i Bilka til en 10'er per rulle, og jeg synes simpelthen, det var så mega cute. En blød pakke, det her. Så taler vi vandstand herhjemme. Næsten 1,80 meter. Hold da op, kunne jeg lyde mere begejstret? Det er ikke sindssygt. Så venner, nu er alle Almas gaver altså pakket ind. De ligger lige heroppe. Jeg ved ikke, om hun sådan kommer til at spotte det for meget. Det håber jeg ikke. Så nu er de altså bare klar derop og klar til at komme under træet i overmorgen. Godmorgen, venner. Der er gang i den bil her. Sådan. Godmorgen, venner. Jeg sidder herude i bilen, og vi har startet stille og roligt ud i dag. Vi har sovet længe. Jeg kom ret sent i seng. Alma har sovet heldigvis også længe, så jeg har taget et bad, og vi har spist morgenmad. Nu sidder jeg simpelthen i bilen og skal til ud i Bilka. Det er den 23. december i dag, så det er nok noget af det dummeste, man kan gøre. Men jeg skal simpelthen derud efter sådan en juletræsfodskjuler, som jeg fik at vide, at jeg kunne købe udstillingsmodellen i dag. Så jeg krydser virkelig, virkelig fingre for, at jeg får den skjuler med hjem i dag. Fordi nu har jeg spurgt på den mange gange derude. Den var solgt i Plantorama, så nu håber jeg virkelig, at jeg får det med hjem fra Bilka i dag. Der er sikkert sindssygt mange mennesker, men jeg vil skynde mig at køre derud, og så håber jeg bare, at det hele kommer til at gå godt. Ja, så har Bilka simpelthen solgt min juletræskjulerfod til en anden end mig. Og det var måske, hvad man kunne forvente, eftersom mit navn ikke stod på. Men jeg må sige, at skuffelsen i min krop, den kan mærkes. Ej, hvor nederen seriøst. Men sådan er det jo. Det er også bare en juletræskjulerfod, som jeg virkelig godt kunne tænke mig. Nå, jeg er altså tilbage i bilen, har min små indkøb her. Jeg skulle alligevel lige have lidt smart måde, at Bilka lige har få lukket mig ud på. Men så fik jeg lige købt en lille gave, en sådan lille ekstra gave. Jeg har også købt en lille ekstra mandelgave. Vi har jo sådan nogle gange flere mandelgaver i min familie. Så det synes jeg lige var på sin plads, alt efter hvem der får mandlen også. Og så har jeg simpelthen også købt den her. En Mathilde kakaomælk på dåse. Det talte simpelthen til mig, og det har jeg virkelig meget lyst til. Mums.
Ej, det var lige hvad jeg havde brug for. Oven på den skuffelse. Ej, de var heldigvis, han var virkelig sød derinde. Og kunne godt se, at det var nederen, at nu er jeg kommet herud i dag for det. Og så var den bare væk. Men nu vil jeg simpelthen køre hjem igen, fordi jeg har faktisk overhovedet ikke tid til at være i Bilka. Hvis vi lige skal have den med os. Jeg skal lige forbi mine forældre og hente noget stoltråd, fordi jeg skal lave en grangirlande, som jeg vil have liggende på bordet. Min mor gav Simon noget gran med hjem her forleden, men jeg mangler simpelthen noget stoltråd, så jeg kan binde den her girlande. Jeg er selv meget spændt på projektet, så det er altså det næste, der skal ske. Og klokken, den er lige nu 12, tror jeg. Okay, den er 17 minutter over 12, så vi skal altså også hjem og rykke rundt i hele stuen og så videre. Nu skal vi have rykket rundt herinde. Juletræet, det skal derover stå. Bordet skal vi også lige sådan have rykket den ene eller den anden vej. Og så skal vi altså have sofaen til at stå her. Vi har cirka 2 timer til det her. Jeg er lidt i tvivl om, vi når det. Men Alma, hun sover lur nu, og så skal vi altså nå så meget som muligt i den lur. Også inden vi skal hjem til mine forældre her i eftermiddag. Så nu er det bare i sving med os. Hello, little baby. Min mave er bare totalt ud. Så har vi simpelthen fået rykket rundt i stuen. Der ligger stadigvæk en masse rod, der skal fjernes. Men vi endte simpelthen med at have bordet diagonalt. Ikke noget, jeg er fan af overhovedet. Jeg ved ikke hvorfor, men det passer bare ikke lige, at det hverken står på den her led eller den her led. Men det er altså det, der fungerer bedst. Så det er simpelthen sådan, vi har valgt at stille det, så man kan komme rundt alle steder osv. Så er vi endt med at sætte det på den her måde, så man ligesom også kan komme rundt om juletræet. Så har vi simpelthen fået det bedste ud af vores ikke sådan kæmpe store stue. Så det skal nok blive mega godt det her. Og så har jeg simpelthen lige stået og gjort noget bordpynt klar, fordi jeg vil dække bordet allerede i dag. Vi skal ikke spise morgenmad herhjemme i morgen. Vi skal heller ikke spise aftensmad her. Det skal vi op hos mine forældre. Så jeg kan lige så godt få dækket det her julebord, så det ikke er noget, jeg skal stresse over i morgen. Og jeg tror, at det her det kommer til at blive så mega fint. Jeg har nemlig lige stået og lavet den her grangirlande med hjælp fra Simon. Den er blevet så fin, og jeg er virkelig blevet tilfreds med den. Og den er planen faktisk, at den skal ligge sådan midt på bordet. Og så herover der har jeg noget andet pynteværk. Hvad laver du, skat? Ligger du der og slapper lidt af? Vi skal have støvsuget ned under bordet. Er det en lille tiger, der kommer? Danser du rundt om juletræet? Ja. Du er bare klar til i morgen, skatte. Ja. Lidt beskidt løber, men der skal jo ligge noget indover, så det håber jeg ikke, man kommer til at se. Og så holder jeg det altså til, at det kun ligger lige her på midten, og at det ikke sådan skal gå hele vejen ud, fordi der skal sidde en både der og hernede. Okay, julebordet er færdigt, og jeg kunne seriøst ikke være mere tilfreds med det her. Det er blevet så mega godt. Nærmest bedre, end jeg havde tur håb på, og nu skal I lige have lov til at se det. Så sådan her er bordet simpelthen endt med at se ud, og jeg synes, det er blevet så vanvittigt godt. Amen altså, og de her høje lys, det gør altså bare virkelig noget. Og med grangirlanden og det hele, så er det her seriøst bare blevet så fint. Jeg er virkelig tilfreds, og tilfreds med farverne, og jeg føler bare, at det hele det spiller. Så nu er julebordet simpelthen bare klar til i morgen, kan vi sige. Nu skal jeg simpelthen i gang med at pynte træet med alt mit nye julepynt. Jeg har simpelthen samlet det hele herover, og nu skal jeg klippe mærker af og så videre og gjort det klar til at kunne blive hængt op. Der er simpelthen så mega meget fint, og jeg glæder mig virkelig til at se det på. Jeg købte den her i dag ude i Bilka. Der var 50% på alle julekugler, og jeg er jo begyndt sådan at samle, tror jeg godt, jeg kan sige, på de her lidt sjove nogle, men i neutrale farver. Kostede 15 kroner, så den købte jeg simpelthen lige med, nu jeg var der. Mere. Skal vi hænge mere på? Ja. Se lige, hvor fine de her de er. Hej. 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 Vi skal hjem til mormor og have æbleskiver nu. Æble. Hjem til mormor og morfar. Ja, du skal have jakke og hue på, det er rigtigt. Så lad os komme afsted. Ja, og dine støvler.
Jeg har fået hængt lidt nye kugler på og taget nogle af de brune af, men jeg er slet ikke færdig. Jeg er stadigvæk en masse derovre. Dog tænker jeg faktisk, at jeg vil stoppe for nu. Jeg vlogger også igen i morgen på selve juleaften, så der skal I nok få det endelige resultat af træet osv. Jeg har også bestilt den flotteste julekjole, som jeg skal på, den er til kommet her. Den får I også at se i morgen, tænker jeg. Men hvis jeg skal nå at have den her vlog op til jer i dag, så skal jeg altså lige have min computer med hjem til mine forældre, hvor vi skal hjem og spise æbleskiver nu og pynte deres juletræ. Min farmor kommer også, og så skal vi have risengrød, så der ligesom er til risalamanden i morgen. Så der skal ske en hel del mere. Men ja, som sagt, hvis jeg skal kunne nå at redigere den her video og få op til jer i dag, så tror jeg simpelthen bare, at jeg afslutter den nu. Jeg har også fået filmet en masse, så jeg håber, I synes, det har været hyggeligt at følge med i. Og så holder jeg jo selvfølgelig opdateret igen i morgen. Så jeg håber, at I har lyst til at se med, og ellers kan I også følge med inde på min Instagram, hvis ikke I gør det i forvejen. Og ja, ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!